Er du nogensinde blevet kaldt nogle ting, fordi du sagde, at du er feminist? Der er den med, at jeg er lesbisk, hvilket for dem giver mening, fordi at de mener jo, at jeg hader mænd, så derfor vil det være oplagt for mig at være sammen med en kvinde, hvilket ikke er sandt, fordi jeg heller ikke hader mænd, og jeg går heller ikke hårdt ud alle steder. Hvis fordommene mod feministerne bliver ændret, vil deres identitet så også blive ændret? Det tror jeg bestemt. Feminismen i dag lider desværre stærkt under fordomme og uvidenhed omkring feminisme og feminister. Derfor er det også vigtigt at vise feminismens mange aspekter, så vi kan nedbryde disse fordomme. Og hvad er din holdning så til feminisme? Feminismen er for en meget vigtig del af mit liv, mig selv og min måde at anskue verden på. Jeg synes, feminisme er en vigtig del og en rigtig vigtig kamp at kæmpe uanset køn. Det behøver ikke at handle om en selv og hvad man selv kan vinde ved feminisme, men hvordan vi kan ændre verden. Tusind tak for, at du var med i dag. Tak fordi I ville have mig.